Vær med, når TV2 Nord kårer årets nordjyde. Mikkel! Det gør vi med et kæmpe galashow i Musikkens Hus onsdag den 21. marts. Underholdningen er lagt i hænderne på Jakob Dinesen, Hosh, Niels Hausgaard, og det er fordi, de har hovedkvarter i Brønderslev, og Ivan Pedersen. Køb din billet allerede nu på musikkenshus.dk.